stoppe der. Nej, de kommer til at stoppe der, så vi ikke kan se noget, mand. Kan vi spotte dem? Han kan snakke dansk, mor. Det er ikke ham, mand. Det er hans kæreste. Hvem havde de højeste odds på FCK i sidste sæson? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.